Få kvinder i Nepal har land i deres eget navn. På papiret tilhører det oftest deres mand eller deres mands familie, hvis det lykkedes for dem at få et jordcertifikat. Det er dog ikke tilfældet for Manju Mahato, der stod fast på sin ret og nu ejer godt 340 kvadratmeter land. Hun er god til at sy og har tjent penge til familien ved symaskinen, mens hendes mand arbejder på gulvet i en medicinfabrik. Ikke alle oplever dog samme positive udfald. Hendes fordel er, at hun har gennemført en uddannelse, kan læse og skrive, kender sine rettigheder og tør stå imod. Hun er selv forkæmper for kvinders rettigheder og oplever igen og igen de samme bekymringer, som afholder familier fra at give kvinderne land. Hvis familierne fratager kvinderne en andel i jorden, så har de magten over dem. Uden land kan kvinder ikke tage lån i banken, da de ikke kan stille nogen sikkerhed. Ligesom hun heller ikke ejer noget, der er værdifuldt nok til at sælge og overleve på, hvis hendes livssituation ændrer sig. Via projektet Right to Food arbejder Kære sammen med lokale partnere, der gennem kampagner hjælper kvinder og mænd med at få certifikat på deres egen jord, så de kan sikre sig et sikkert levegrundlag og et værdigt liv.